Hallo, så er vi her. I dag er det tredje episode, fordi jeg er lige, og det er da jeg ved, at det er tredje episode. Det er fordi, jeg sidder og uploader anden episode lige nu. Der er en første episode nu, så gå ind og kig den. Ja, tror jeg også, jeg er. Jeg har spillet lidt off-cam, så det vil sige, at jeg har fået lidt gunpowder og pile og været nede og mine lidt. Men ja, altså udover de ting, så jeg har jeg bygget lidt videre på huset her. Fordi sidste gang var det jo bare hertil, at så det var væk. Alt det her, det var bare væk. Men nu har jeg fået bygget det sådan her, og nu er det her så, det bliver sådan første etage. Det her, det bliver stuen, hvis man kan sige det, og så bliver det sådan 2 etager oppe. Eller bare en. Og der kommer til at være en trappe et sted. Jeg tror, den kommer til at være sådan like herovre. Sådan herovre et eller andet sted. I stedet for, at den skal stå herovre. Jeg har fået en seng, hvor jeg har sovet i et par gange og sådan noget. Så ja. Og hernede er vores mine, og jeg har været rundt, og der er utrolig mange miner rundt omkring. Og ja, jeg tror... Ja, det er fordi, jeg er fri med dig. Okay. Styr det. Så simpelthen bare lige gå over og på noget træ. Så kan jeg også lige gå ind og få lavet en ny økse, fordi ja, jeg har sgu ikke skide. Jeg skulle være blive lidt den her, så jeg tror lige, jeg går ind og laver en ny en. Den kommer her. Stykker. Så skal vi lige bruge den her. Der skal vi bruge nogle sticks. Skal vi bruge noget. Ja. Sådan der. Så. Jeg får også meget snart en server, så glæder jeg til det, og der spiller jeg sådan lidt off-camp på den server, og jeg laver også nogle episoder med serveren, hvor jeg sådan ligesom fortæller om, hvordan spawn kommer til at blive, og hvordan mange andre shops og andre ting bliver lavet, og så videre og så videre. Og den server bliver kørt sammen med Mountain. Hvis I kender ham på YouTube, så kan I subscribe ham. Ja. Og ja, der kommer også bare sådan lidt mange YouTuber ind, og det bliver pissefedt. Yes. Og nu kan jeg lige tage det her træ, så jeg sådan kan begynde at bygge sådan hele huset færdigt, og det håber jeg, at det kan blive i denne episode her. Så ja. Og denne episode her, der har jeg faktisk noget at snakke om. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg ved bare, at der er noget at snakke om. Fordi den her græs, den her træfarm her, den er jo meget effektiv, hvordan man siger det. Så er den jo meget brugbar. Fordi der er så mange træer, og jeg er lige ved at få et stack. Og det er jo faktisk sådan 4 meget. Så jeg tror den i hvert fald utrolig nyttig til at skaffe et træ i. Og hvis I ikke skulle bemærke det, så er det en træfarm, og den er jo normalt en, man bruger til at få noget træ og sådan noget. Men ja, jeg tror simpelthen lige, at jeg spiser noget mad her, så jeg lige begynder at række det færdigt. Ja. Jeps. Så ja. Og
Og det I kunne høre der i baggrunden, det var bare det lande, der ikke lige læste døren. Og vi var i gang med optagelse, og ja. Og den her gang har jeg godt nok ikke valgt at sætte en timer til, så jeg må prøve på frem og se, hvornår det er, at jeg sådan føler, at det er blevet tid til at stoppe. Men jeg kan ikke på grund af en som er de her dejlige settings, og noget lidt materiale. Sådan her. Kan vi gå videre. Så. Sådan så bliver det nok her. Vi starter med her og lave trappen opad. Ja, det gør vi. Sådan her. Det her, det bliver sådan ligesom. Sådan her jeg plejer at gøre det. Sådan der. Sådan her. Så sådan der. Så her er trappen simpelthen op til. Okay, jeg tager godt nok det der i mig igen med, at jeg snakkede meget, fordi det gør jeg bestemt ikke, synes jeg selv i hvert fald. I den her video gør jeg godt nok ikke. Nej, og sætte op videoen, og alle mulige forsinkede videoer, som jeg troede var blevet uploadet. Jeg kunne heller ikke helt sådan forstå, hvorfor de ikke var blevet uploadet, men nu ved jeg så, at nu er de uploadet, og gå ind og like dem, hvis det er selvfølgelig har lyst. Det skal ikke være under pres eller noget, og der står lige en lille skeletbørg dernede. Aha, skal du have? Vampyr-skeletter er bare dumme, altså. Shit. Gør vi lige det her. I'm ready now.
jamen 370 minutter, at så er anden episode, så den uploadet. Så ja, det er sådan lidt timer. Jeg kan lige gå mig offline. Yes, den kommer på den skærm, så kunne I ikke se, hvad jeg hed. Offline. Sådan der. Sådan der. Undskyld. Det må jeg sgu undskylde. Tager vi næste række her. Okay, det her det ser måske lidt koldt ud. Sådan her. Så her kommer det til at være vinduer. Lige ved det der skal herovre. Jeg kan faktisk også lige tage sidste her. Wow, hvad du? Yes. Sådan her. Så vil jeg sætte ind. Her var det sjovt. Så var det hele den her op. Så. Og så kommer der til som sagt at være vinduer her, som er det jo sådan her. Det bliver lidt pænere, og så jeg kigge på mere. Sådan her, så bliver det lige lidt realistisk. Og så herunder skal der også være et vindue. Sådan der. Og så skal vi over til deres center herovre. Fordi vi har nette. Ingenting. Bare man lige have lidt sand i sig. Mere kan man det ikke. Spørge mig fuld. Jeg kan sådan have noget et dyr, hvis der ikke er. Fordi det. Og så gør det sådan her. Sådan 3 stykker. 4 eller. Nej, det her kan. Ja, det kommer sådan det her også. Det er så en af ulemmerne ved at have det her, at vi har slået os ned ved et nyt års sted.
hvor der ikke er sand. Hvis der ikke er sand, så er der ikke vinduer. Hvis der ikke er vinduer, så er det ikke sand for et hus. Så. 13 vinduer i et hus. Det er i hvert fald ingenting i forskel til det hvide hus. Nok heller 45.000 vinduer eller sådan noget. Det er jo helt vanvittigt, hvad der er i det hvide hus. Herovre lidt. Og der kan I se, der skal der være et vindue. Ja. Skal det være der. Et stort dejligt vindue. Så vil jeg også lige få lukket lidt af. Så jeg prøver lige dem her ind i en gang. Der. Så kommer jeg skal lige lukke deres skab ned igen. Der. Så, den der. Hvad stiger den? Det gør den da. Hvad stiger den? Det er træls nok. Der er uploadet 6. Sådan her ser huset ud lige sådan pt. Sådan her, det bliver selvfølgelig lidt højere. Det skal være 3 etager. Så 1, 2, 3. Og den skal også være, det her, det skal også være sådan 4 høj. Så derfor siger vi, her så siger vi, som like, her siger vi 1, 2, sådan her. Så holder vi. Så holder vi, når det er ved at få det her. Sådan her. Så kan vi også lige tage videre her. Så der, og så var det her. Jeg er færdig. Og så skal vi have det her lille plads. Så tager vi lige det her. Så tager vi lige det sidste her. Sådan der.
Sådan der. Her det sgu. Yes. Yes, boys. Så tager vi også lige sidste her. Og det. Så. Den. Der. Sådan her bliver det. Sådan lige indtil videre. Så skal jeg også lige vælge du her. Det bliver altså 4. Så 6. 6. Nej, jeg optager. Nej, jeg optager, mor. Dejligt. Så der tager vi 2 tilbage. Dem kan vi først sætte herude. Der. Ej, kæft, det var en god udsigt. Ja, jeg har nok noget udsigt lige på herude. Kigger med ud. Nej. Nej. Så har vi ligesom fået belyst op. Og det er jo fint. Jeg kan stadig ikke lige helt sådan forstå, hvorfor man tæller opad. Det er da ikke fedt. Så den der. Så det vil bare helt flat. Det bliver bare dejligt flat dog. Yes. Sådan. Så har der blevet huset. Så nu ved vi det. Så. Ej, det er sgu top, så ser vi der. Så den der. Sådan her bliver den jo hele vejen op, og så kan vi virke om 3. Vi er simpelthen ikke mere 3, hvad så? Og dunken der. Ja. Jeg planter lige de her 17 saplings, og så bliver jeg nødt til at gå DSV for hårdt. Jeg er virkelig ked af det. Så vi siger, ja, 3 og det der også der. Det er bare noget af det kedeligste, der kan ske, så. Selvom man fortæller, ja, så er det bare noget af det kedeligste, man kan gøre. Det er at sidde og plante sådan nogle, det vil sige dutter. Sådan nogle saplings. Så. Det var det bedste. Så er der jo dejlige saplings til næste episode. I hvert fald, så bliver jeg nødt til at gå nu, så ja, så jeg lige kan gøre et eller andet, som jeg skal. Men jeg lover, at meget snart kommer en episode til, for jeg gider bare ikke slippe, for jeg giver aldrig slip på YouTube, og bliver ved med at lave YouTube, så længe jeg lever. Det er så dejligt at lave YouTube, det er fristende og totalt lækkert at bare sidde og dogne den af, og der kan I se det der lyn, jeg har lavet. Men desværre bliver jeg altså nødt til at sige mange tak, fordi I er så med denne gang. Og vi ses, når jeg lige har fået belyst området op. Så tager vi nummer 2 til. Hvad er det nummer 2 til? Så mange tak, fordi I er så med denne gang. Så ja, mange tak, fordi I er så med, og vi ses.